Så, velkommen tilbage. Jeg er John, gammel dansk YouTuber. Mine pomfritter, de var næsten som salgstænger i går, så jeg tror simpelthen, at man giver dem bare lidt mindre nu. Jeg vil have lidt pomfritter, og jeg har lige lavet en hurtig video, eller hurtig og hurtig. Jeg har lavet en video, der hedder Hvem er jeg, John, og hvad man kunne se ved. Jeg har simpelthen lige lavet en video på 8 minutter. Men jeg sidder med det actionkamera i hånden, der ikke kommer ind i det her lys fra nu. Så der er jo så meget kompakt kamera kan komme ind af alle mulige steder. Det kan det. Men lad os putte det ind her, inden jeg begynder at spille på smart, så jeg ikke taber det. Jeg har lige fået det her actionkamera for uger siden, så jeg skal ikke begynde at spille smart og stykker. Yes, lang forklaring. Oiksen. Og velkommen. Jeg er John, dansk YouTuber, og nu vil jeg spise nogle pomfritter i mit telt. Med noget billig cola. Den er også 8 minutter, så den har jeg så fået de der 20 minutter. Der står 15-20 minutter på posen. Og jeg putter ind i en halv ovn. De har fået en halv time om 2 minutter. De har sikkert ikke fået nok, men de må bare være sådan nogle slat. De har fået 20 minutter. De har været en halv time i ovnen, men det var en kold ovn. Der brændte jeg mig her. Det gjorde ondt. Ved du hvad, jeg spiste dem. Det er bare spist, som de er her. Det gjorde faktisk ondt. De plejer jo også at være varm her. Yes. Ved du hvad, jeg tager simpelthen en ren tallerken, jeg havde brændt mig her på. Lad os få nogle af dem her op her. Det kan godt være, at jeg lige skulle give noget koldt vand på mine fingre her. Nej, men lad os lige få dem op her. Det er altså bedre, at de er halvfærdige. Yes, jeg kan ikke få mine fingre, så brænder jeg mig igen. Jeg tør ikke at pille dem op. Jeg kan pille de her op dernede. Så. Yes, så var jeg lige for smart der. Så, det ser lidt blege ud, men heller det her, det var også se. Nej, jeg har så brændt mig lidt på min liv her. Det må jeg bare leve med. Jeg fik da heldigvis sluppet den sådan rimelig hurtigt. Og det er så første gang i mega lang tid, jeg skal drikke discount cola. Jeg kan bare så huske, jeg mener til den her, der er mest kold. Jeg tror, jeg flytter den hen. Jeg plejer altså at have den til højre, ligesom den her er mest, den jeg bruger. Den der, det finder jeg ud af. Jeg er sikkert den forkerte, jeg tager. Men nu kan jeg få det her Cola Light. Harbors Cola Light kan jeg få til 5,5 kroner. De koster 5,70 kroner. Men på grund af de der, der er ikke noget, der hedder 25 øre mere og sådan ting. Der er kun 50 øre, så man betaler 5,70 kroner plus 3 kroner, det er 78. Og så bliver det 8,5, fordi det er nedover. Og så sparer jeg 20 øre, så det så koster 5,5 i stedet for 75. Så. Så det kan jeg, hvis jeg har en tom flaske på 3 kroner og en flaskebon, og jeg har 5,5 kroner, så kan jeg faktisk købe sådan en her. Og skål på det. Det smager ganske fint. Det smager føler meget anderledes end Coca-Cola Zero, det gør det. Du skal simpelthen huske noget ketchup. Jeg har også sinup. Det ved jeg ikke. Skal vi bare tage noget lidt senere?
ikke om jeg har... Om jeg har åbnet, så har jeg. Står... opbevaring. Opbevares tørt af for varer. Opbevares et køleskab. Omrøres grundigt efter brug. Der står ikke noget med, så det kan holde. Står bare, man skal røre rundt i det. Gør det, så du rører lige rundt i toppen her. Skal de er mega stærkt det her. Lad os bare tage noget her. Så. Men jeg skal gå to gange, fordi jeg har jo ikke tre hænder. Og lad os spise teater for sjov skyld. Så lad os få hentet det der cola. Jeg står så lidt akavet her. Sådan der. Nej, der er også nye subscriber, der er kommet til de sidste par uger måneder. Som ikke kender mig, de ved ikke, hvad det er for noget, det her Monko TV. Hvorfor laver jeg alt det her mærkeligt video? Hvorfor oplever jeg, hvor låner jeg så meget? Det har jeg lige lavet en video, prøver at forklare. Det gør jeg jo for sjov skyld. Også det hjælper mig igennem min hverdag, men... jeg er så blevet YouTuber på en eller anden måde. Ja. Nej, jeg er blevet YouTuber sådan rigtigt for et års tid siden. I starten af 2018, der blev jeg sådan rigtig. Ellers har jeg jo gået og optaget YouTube. For sjov skyld 3,5 år, men der havde jeg jo kun 100 subscriber. Jeg havde kun 100 subscriber halvandet år. Nej, 3,5 år. Jeg tror, jeg kom op på 1000 subscriber i januar 2018. Det var så sidste år. Det er ikke mere end halvanden år siden, jeg havde 8000. Det tror jeg da ikke, jeg kan huske det. Men jeg har ligget rigtig lang tid. Har jeg ligget på mellem 12.100 og 12.200. Så der kommer lidt nye subscriber, få subscriber om dagen, men der er så også nogen, der unsubscriber, så de stiger slet ikke sådan rigtigt. Nej, det er ikke sådan mere, at min YouTube-kanal de vokser med et par hundrede hver måned. Det gør det ikke. Det står sådan lidt stille. Det har jeg også noget at gøre med, at jeg laver så mange videoer. Jo klar. Sidste uge, der lavede jeg 105 videoer. Så det ødelægger jeg jo nok lidt min YouTube-kanal på. Hvad laver så mange videoer, så måske bare lave én video om dagen. På 10 minutter. Så, men det gør jeg jo ikke. Det er også fordi, jeg laver en video, når jeg vågner om morgenen. Det har jeg altså gjort rigtig langt til nu. Jeg har altså snart gjort over et halvt år. Og har lavet en video hver morgen, jeg vågnede. 10 minutter et kvarter efter, jeg vågnede. Gå. Nej, jeg har været i den der gældsfælde med dit øjenlån. Siden februar 2016, over 3,5 år.
Og det er 4 år til februar næste år, så jeg vil godt have med på min... En eller anden dag kommer min sidste video på mit YouTube-kanal. En dag kommer det enten så... der er ikke nogen, der lever for evigt. En dag går jeg op bort også. Eller altså, jeg bliver træt af YouTube, det er jeg jo ikke sådan der nu. Men hvis det skal ligge for eftertiden på min YouTube-kanal, mit liv, det er den store del af mit liv, der ligger nu på YouTube. Det er over 5 år, der ligger. Så vil jeg godt have med, at vi kommer frem, at jeg faktisk kommer ud af det her gældsfælde, og jeg kommer på den anden side, og jeg begynder at leve et normalt liv igen. Det vil jeg godt have med. Det er også derfor, jeg laver en video om morgenen, fordi så er der altså kommet en video den dag. Det går nok stærkt, det der Dion Sinner. Det skal jeg ikke købe. Jeg skal købe det almindelige Mil Sinner. Jeg skal ikke købe det der franske. Nej, men jeg cykler jo også gå, men jeg kan også komme ud for et uheld. Jeg kan også blive kørt ned, så det behøver så ikke være min skyld. Det kan jo være en bil, der mister herredømme over bilen, så man kører ind i mig bagfra, så jeg kan jo ikke gøre noget. Hvis man ligger og cykler på vejen, og der er lige pludselig en bil, der kører ind i en med 80 km til bagfra. Man kan ikke gøre noget, jo. Det sker. Det sker desværre. Men det kunne jeg også sjovt nok at se. Det er jo så mit liv, som det er nu her, i denne her lejlighed. Så det kan da godt være, at mit liv er jo helt anderledes om 5 år. Ja, jeg rejser, jeg måske har en kæreste, måske fået børn og sådan noget. Jeg er flyttet og bor et helt andet sted, så bliver det her jo en del af min fortid. Som YouTuber, det gør jeg. Jeg bruger den her lejlighed her. Og lavede 8.000 videoer og havde tændt i stuen. Jeg håber, at det bliver fortid eller en gang. Men lige nu ser det altså ikke for godt ud, det gør det ikke. Så jeg fylder 53 år til november. Jeg er mega overvægtig, og min økonomi er helt ødelagt, så jeg har ikke råd til at flytte, jeg har ikke råd til at tage kørekort, og jeg har ikke råd til at købe bil, jeg har ikke råd til at rejse. Lige nu ser det ikke sådan specielt godt ud, det gør det ikke. Men det må jeg jo bare komme igennem. Men de er i hvert fald til at spise nu, de her pomfritter. Jeg tænkte på, at jeg vil lave det bare nu, inden jeg begynder at lægge og se Netflix. Og mens der er meget lyst udenfor, eller bliver det alt for mørkt i mit telt. Så jeg ved ikke, om jeg laver suppe i aften. Så kan jeg også bare spise et stykke frugt og en rugbrød. Men så kunne jeg jo lave suppe torsdag og fredag. Og så kunne jeg tage en medisterpølse op fredag.
Så jeg laver medister, lørdag, søndag, så kommer min YouTube-penge mandag. Det tror jeg, vi gør. Men jeg har lige lidt småpenge tilbage, 15 kroner eller sådan noget. Jeg skal lige have fat i en sådan en